er jo 25. gang, at vi holder filmfestival her i Odense, og det skal ikke være nogen hemmelighed, at os, der sidder og arbejder med det til hverdag, vi glæder os. Altså, helt vildt. Det bliver fandme et brag, det gør det altså. ja, det skal jeg jo sige, men jeg mener det faktisk også rigtig, rigtig meget. 25. gang betyder, at vi holder sølvbryllup i år. Det bliver altså det helt store med æresporte og morgenbord og trivetrut og gang i den fra morgen til aften. Altså, det bliver lidt ud over det sædvanlige. Det gør det altså. Vores kerneprodukt, for at sige sådan på den kedelige måde, kerneproduktet er naturligvis film og atterfilm, altså film fra hele verden. Det bedste af det bedste, primært kortfilm og en masse spændende sideprogrammer eller fokusprogrammer. Men derudover, så giver vi den altså gas på alle tangenter. Det bliver virkelig, virkelig skidehamrende sjovt. Og jeg synes virkelig, vi har fået samlet et rigtig godt hold i år. Jeg er mega glad for, at Mikkel Munkfald sagde ja til at være vores kollega i år som kunstnerisk leder. Jeg synes, det er et stærkt hold, og Ulrik Brønning, som er vores børnefilmskonsulent. Det er virkelig hårdt, og så har vi en håndfuld rigtig gode praktikanter og assistenter og rigtig mange frivillige. Så jeg synes, alt tegner på, at det bliver sgu fedt. Og så skal det heller ikke være nogen hemmelighed, at der er en fond, der har kastet nogle penge i nakken på os, så vi har også mulighed i år for at lave noget, som der ikke rigtig tidligere har været mulighed for. Så jeg håber, I glæder jer.